Hej og velkommen til part 2 af Kan det blendes? Hvis du ikke har set part 1 nu, så efter du har set den her video, så gå lige ind på kanalen og tjek part 1 ud også, for den er også rigtig god. Og ikke så lang, så vi må se om den bliver længere eller kortere, men i hvert fald velkommen til part 2 af Kan det blendes? Så se med nu. I dag af Kan det blendes part 2 har vi disse ingredienser. Første ingrediens er mandler, anden ingrediens er kokjo, og sidste ingrediens er galla og jessen mørk polychokolade. Jeg tror godt, denne her den kan blive rigtig lækker, i hvert fald lækre end den sidste, som var splittet. Så lad os se, om det her kan blendes. Og igen, hvis du ikke har set part 1, så efter du har set part 2 her, så hop lige ind på kanalen og se part 1 også. Det vil gøre mig så glad. Men lad os finde ud om, kan det blendes? Så kom der lige noget mere lys nu, når jeg står dernede. Nå, vi starter simpelthen med kokjoen. Smager lige en tår. Og nu klemte jeg rusten. Og den her tror jeg ligger, så jeg tager sgu den lige. Jeg er tilbage lige om lidt. Så fik vi kokjoen i, så er det bare noget mørk chokolade, og nu mandler. Jeg tænker, at vi tager to rækker i. Ja, og så er det bare nogle mandler. Jeg tror, at jeg hakker dem lidt først. Så er det bare at hakke dem. Kokjoen og polychokoladen er ikke det sundeste, godt nok mørkt, men mandlene bliver da lidt sundere. Kan I se her, så skal mandlerne bare op i drinken, eller smoothien, eller ja, milkshaken, kald det hvad det I vil. Men kan det blendes? Så er det bare at finde ud af, hvordan det bliver, når det bliver blendet, og hvordan det smager. Så se med. Fortsæt på videoen. Det ser godt ud indtil videre. Jeg tror, det smager godt. Jeg tror, at den her bliver bedre end det. God ud. Ligner selvfølgelig bare min kokjo. Men lad os smage. Lad os lige dufte. Ja, det er mest kokjo, det er bare duft af. Men der er også mørk polychokolade mandler. Så lad os prøve. Det kan faktisk godt noget. Man kan godt lige smage, der er lige lidt mandler i nu, men den er faktisk rigtig god. Kokjoen bliver sådan tyk, fordi den er blendet. Så de der mandler, der er i. Ja, den mørke polychokolade kan man ikke smage så meget. Jeg tror bare, der er, ja. Men mandlerne og kokjoen, jo, det kan noget. Det kan rigtig godt noget. Og måske, der er lidt mørk polychokoladesmag. Den er lidt stærkere i chokoladen end bare kokjo. Så jo, man kan godt smage den mørke chokolade. Men den kan anbefales. Den drikker lige bagefter. Nå, det var så part 2 af Kan det blendes? Husk, hvis I ikke har set part 1,
Så gå ind og se den lige om lidt, når den her er færdig. Men for lige at ridse op, hvad ingredienserne var, det var kokjo, mandler og mørk polychokolade. Så kunne du tænke dig at prøve den? Skriv lige her i kommentaren, når du har prøvet den, og så vil jeg meget gerne høre, hvad du synes om den her smoothies, ja, eller hvad det er. Milkshake. Ja, det er nok mere milkshake. Smoothie er sundt. Nå, men når du har prøvet den, så vil jeg meget gerne høre i kommentaren. Til sidst er det bare at sige tusind tak, fordi du valgte at se med. Husk lige at give en like, skriv en kommentar, og hvis du ikke har gjort det nu, så husk at abonnere og trykke på klokken. Så bliver jeg så glad. Tusind tak, fordi du så med. Vi ses.